Har I prøvet at måle ting? Ja. Har I prøvet at regne areal ud og sådan noget? Ja. Fedt. Det er det, vi skal lave i dag. Vi skal ind og hente det, vi skal spille i dag. Sådan et matematikspil. Det skal vi hente inde på biblioteket. Så 3. Ja, fantastisk. Så hvis I alle sammen tager en pind og et ræb og en rulletape. Det var det for en tak. Nu får jeg lige et opgavepapir også. Den her pladsen er så stor, at vi kan ikke bare bruge en målestok. Derfor er vi nødt til at bruge nogle lidt større ting for at måle. Så skal vi lave noget. Og så lige pludselig så har I et kæmpe mål. Så spreder jeg lidt ud, så I har god plads omkring jer ude på pladsen. Må vi lige høre nogle gæt på, hvor langt tror I rebet er? 5 meter! Nej, 5 meter. Prøv at holde plads her. Nej. Sæt den og træd på den. Sådan. Tæt. Slår der gratis eller hele måden? Der er lige 8 diameter. Cirklens areal 4. Radius i anden. Gange ved bredden. Ja, tak. Kun. Hvad er I i gang med? Hele pladsen? Ja. Og hvad er det, I gør med tapen der på jorden? Vi har sat tag på gulvet, så der er 10 meter herfra dertil. Hvorfor hen til, siger du? Derfra og så dertil. Okay. Det er fint nok. Okay. Der er der 20 meter. Hvad gør du? Undskyld. Kom. Er I helt færdige derfra? Ja, vi har lavet 2 ekstra opgaver. 2 ekstra opgaver? Ja. Kan I se, hvad jeg har lavet her? Ja. Det er 1 kvadratmeter. Vi skal finde ud af, hvor mange der kan stå på en kvadratmeter. Man må ikke træde ud for rebet. Jeg falder! Hvordan vil I finde ud af, hvis I ikke har lommeregner? Jeg har lavet det i hovedet. Det er 22 på 500. Så hvis vi fyldte den her plads helt op, så kunne der stå 22.500 mennesker. Rasmus han står og er ved at gøre noget kaveklar. Vil I rulle rebene sammen? Og pindene skal ned. Er det her faste, eller er det midlertidigt, de laver det? I kan godt låne det igen, så skulle sådan stå. Det skal vi. Jeg vil gerne. Det var rigtig sjovt. Hvorfor laver du eksempel? Jeg synes, det går rigtig godt. Altså, jeg har hørt lidt, jeg har observeret Mario og set, hvordan de bruger de færdigheder, de har lært herude. Og jeg har også hørt nogle af dem sige, at det er en anderledes måde. At det, de lærer, de bruger det på en helt anden måde. Jeg troede slet ikke, at man kunne låne sådan noget derfra. Men ellers har vi selv sørget for sådan nogle ting. Men når de har det, så er det bare meget nemt lige at gå ind og så låne og så herud og lave noget. Det sker midlertidigt hver gang. Så skal vi en gang med.
Hvad er det, der er sjovt ved det her? Må jeg gøre det på? Samarbejde og hvordan vi arbejder. Og metoder. I stedet for at sidde og læse i en bog. Du kan godt selv. Vi skal lige aflevere kassen igen. Ved du, hvem du skal gå hen til med den? Den der kasse er fra dig. Vi lånte den. Ja. Jamen selv tak. Nej, ikke til mig, til Tak for i dag. Tak for i dag. Kom, lad os kan vi alle sammen lægge os ned lige her på den kirke.